Så videre løbende. I forhold til de forbedringer, som der sker med banerne og så videre løbende. På vores hjemmeside der kan du danne dig et overblik over, hvor meget billetterne stiger på udvalgte strækninger. Du finder det på dr.dk. Sand, gummi og plastik. Kunststofbaner er gode til sport, men det er skidt for miljøet, når de skal kasseres. Et lille dansk firma har måske fundet en løsning. Med penge fra regeringens grønne omstillingsfond, så skal kunstbaner nu gøres miljøvenlige. Selv på en iskold vinterdag som i dag er der liv på kunstgræsbanen i Fælledparken i København. Men banernes hårdførhed er også den største udfordring i forhold til miljøet. Danske kunstgræsbaner vil typisk finde vej over landegrænser, hvis de skal brændes af, eller ligge på lossepladsen i mange år. Nu har et lille dansk firma fundet en måde at genbruge kunstgræsbanerne, eksempelvis til nye baner. Så der kommer en stor græsbane ind, og så kommer der 4-5 forskellige produkter ud, afhængig af hvilken slags kunstgræsbane vi snakker om. Så i og for sig, når vi har 4 kunstgræsbaner, så kan vi lave 3 nye. Projektet er et ud af i alt 29, der i år har fået del i midlerne fra den fond til grønne erhvervsrettede initiativer, som Enhedslisten fik med i sidste års finanslov. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi støtter projekter, hvor man går ind og genanvender de ressourcer, som er. I alt er der blevet delt 26 millioner kroner ud fra regeringens grøn omstillingsfond i år, men Enhedslisten så gerne regeringen satse endnu mere på området. Det er jo ikke nok, fordi det er jo et meget lille beløb, og det er jo få projekter i få virksomheder i Danmark. Så der skal jo mere til. Det vigtige er jo i virkeligheden, at vi går ind og støtter de rigtige projekter, og kvaliteten er i orden, og det i sidste ende skaber vækst og beskæftigelse. Folkene bag Rematch håber på sigt at kunne skabe 50 grønne arbejdspladser, og pengene fra Grøn Omstillingsfond afgjorde, at det i så fald bliver danske arbejdspladser. Altså det er næsten 100% sikkert, at vi har ligget et andet sted, hvis det ikke har fået de penge. Grøn Omstillingsfond støtter grønne initiativer med omkring 100 millioner kroner frem til 2016. De er farlige, meget farlige for landmændene. De store tanke med gyldefri